ideelt set, så nej, så burde vi ikke spise dyr, fordi at de har samme ret til at leve, og det er ikke en ret, vi burde kunne fratage dem som mennesker. Ja. Det er, at vi spiser kød. Ja. Er, at vi ligesom gør noget ved dyr, som ikke er nødvendigt. Jeg hedder Tobias. Vanja? Hej. Og læser du herude, eller? Ja, jeg læser her på KUA, Jura. Jura? Okay, cool. Jeg hedder Tobias, jeg står her med Clara. Og Clara vil gerne være med på et lille interview omkring nogle etiske spørgsmål. Først kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad er dine tanker omkring den her idé om basale, universelle menneskerettigheder? Altså den her idé om, at alle mennesker som udgangspunkt bør have krav på at have nogle rettigheder, der beskytter dem mod sådan helt basalt mod vold eller drab eller udnyttelse eller frihedsberøvelse. Ja. Hvad tænker du om den sådan grundlæggende idé? Så jeg tænker, det er da meget oplagt, men selvfølgelig for. Ja. Jeg kunne ikke forestille mig, at der er nogen, der var sådan, nej, det er ikke her på universitetet i hvert fald. Der er lige. Nej. Jeg synes, alle burde beskyttes, ja. Selvfølgelig, uden undtagelse. Og man kan sige, selvom det ikke sådan i praksis er sådan alle steder, men vil du sige, at du synes, det er et godt ideal, og det er sådan, det bør være, og vi bør ligesom tilstræbe at have de her menneskerettigheder overalt, der beskytter mennesker for sådan på en basal måde. Ja, det synes jeg. Hvorfor er det vigtigt at tilstræbe at have de her menneskerettigheder? Altså, hvorfor er det en god ting? Hvorfor er menneskerettigheder en god ting? Det ved jeg ikke, det er lidt fluffy, men jeg tror, jeg vil sige, at alle er født med ret til ikke at blive mishandlet. Så det er bare sådan meget basalt. Der er ikke nogen, der fortjener lige meget, hvad de gør, at blive behandlet dårligere. Ja. Helt sikkert. Hvad vil du så sige, hvis der var nogen, der kom og sagde til dig, at sådan, de er egentlig for det meste enige, men de synes, at sådan, den her gruppe herover, som lad os sige gruppe X, jeg ved ikke, de har et eller andet karakteristika. Ja. De kommer et bestemt sted fra, eller ser ud på en bestemt måde, eller et eller andet har. Hvis de så sagde, at alle de her har ikke ret til det, men alle andre mennesker har ret til det. Hvad sådan umiddelbart vil du tænke? Jeg synes jo på en eller anden måde, at alle mennesker er ligestillet. Altså sådan, alle burde bare være ligestillet. Ja. Der er ligesom, der er jo forskel på altså mennesker. Der er jo nogen, der er statsledere og alle de her, altså sådan præsidenter og det her. Ja. Men bare fordi de er det, så er det da ikke ensbetydende med, at de skal have lov. Jeg synes, det er forkasteligt, at man kan tænke sådan, at der er nogle mennesker, der fortjener det, men andre gør ikke. Jeg synes, under alle omstændigheder, så vil jeg synes, det er så modbydeligt, at lige meget, hvad du gør, eller hvem du er, kan du ikke gøre dig fortjent til at blive behandlet på den måde. Nej. Så vil du være enig i, at alle mennesker har lige meget krav på at ligesom blive beskyttet på den her måde, uanset hvilke karakteristika, sådan umiddelbart, de har? Ja, det tror jeg, ja. Okay. Det har jeg sådan umiddelbart måske ikke lige helt sat mig så meget ind det er helt i på den måde. Men dine umiddelbare tanker? Men ja. Okay. Som jurist selv, så står jeg bag, at alle burde have nogle rettigheder, der ligesom beskytter en for tortur eller sådan al form for mishandling og generelt. Super. Ja. Hvad tænker du så om at skulle give de her rettigheder til nogen, som ikke er mennesker? Altså til for eksempel dyr? Dyr? Altså om dyr også skal have rettigheder? Andre dyrearter end mennesker, kan man sige. Det er der, hvor jeg synes, det bliver mere kompliceret, for der er nogen, der vil argumentere for, at de ikke har den samme bevidsthed omkring deres eksistens, hvilket vil fratage dem fra rettigheder, så at sige, for de forstår det ikke. Altså sådan, ja, på en eller anden måde, så altså tænker jeg i forhold til det her med, at sådan dyr skal vel også behandles godt, de er jo levende, altså individer. Ja. De har måske ikke helt den samme sådan tankegang som et menneske, men de er jo stadigvæk levende og har også stadigvæk følelser, og det, alt det har også noget der. De skal jo også stadigvæk, ligesom mennesker skal behandles ordentligt, så skal man også behandle dyr ordentligt. Ja. Og det er ikke alle, der behandler dyr eller mennesker for den sags skyld ordentligt, altså på den måde, men i bund og grund er de jo også levende, så de skal vel også, jeg ved ikke, om de skal have en stemme på samme måde.
Nej. Det er lidt svært, fordi vi ved jo ikke, hvad dyr tænker på altså i bund og grund. Ja. Bevidsthed er jo en ting, som vi stadigvæk har lidt svært ved at definere. Ikke så folk, der forsker i det. Sådan, hvad er bevidsthed? Hvor meget bevidsthed har en dyr? Men vil du være enig med mig i, at der er nogle dyr, for eksempel en fuldvoksen gris, som har et højere bevidsthedsniveau end nogle mennesker, for eksempel en helt nyfødt baby, eller et menneske, som har en meget voldsom mentalt handicappet tilstand? Jamen, jeg har godt læst, at nogle grise er lige så kloge som 2-årige børn og sådan. Præcis, ja. Og derfor der vil jeg selvfølgelig aldrig være imod, at man ligesom gav dyr nogle rettigheder. Nu ved jeg ikke, om vi bare i det hele taget skulle stoppe med at spise dyr, men i hvert fald, at de lever under bedre vilkår, end de gør lige nu. Ja. Men vil det give mening at sige, at de skulle have nogle rettigheder, der gjorde, at der beskyttede dem for at blive udsat for unødvendig skade fra mennesker? Altså noget som skade, som vi påfører dem, som ikke er nødvendigt for vores egen overlevelse, eller for at vi kan leve nogle gode, sunde liv. Selvom at konsekvenserne måske vil være, at vi skulle ændre vores samfund rigtig meget, ikke? Ja, altså fordi det er jo svært at sige, det synes jeg selv, altså fordi igen, der er jo mange, der måske tænker på, at det, at vi spiser kød, er, at vi ligesom gør noget ved dyr, som ikke er nødvendigt. Men tror du, at dyr sådan over en bred kamp kan føle smerte og have det godt og dårligt psykologisk? Altså, det tror jeg. Ja, selvom det måske er på en lidt anden måde end mennesker, så vil du sige, at de godt kan opleve at føle sig trist eller skræmt. Men jeg kan jo selvfølgelig godt se, at fordi at det ikke er på samme måde som os, så vil nogen sige, okay, men vores behov er over deres, fordi at vi er mere bevidste om vores eksistens, og vi føler smerte og glæde. Og så hvis du skal udøve vold mod nogle andre for at redde dig selv, så kan det måske retfærdiggøre det, men måske i sådan nogle ekstreme tilfælde. Men vil du så sige, at sådan vores behov for eksempel at spise kød er større end for eksempel et dyrs behov for ikke at blive frihedsberøvet og slået ihjel? Jeg synes, det er et svært spørgsmål. Ja, det forstår jeg også godt. Især når jeg kan jo sige, at ja, selvfølgelig burde vores behov for at spise kød ikke være vigtigere end deres liv, men jeg er jo ikke veganer eller vegetar selv, så det vil jo være ret dobbeltmoralsk at stå her og prædike om, at det er forkert. Det er jo okay at men jeg sige kan jo noget, godt anerkende, at ideelt set, så burde vi ikke spise dyr, fordi at de har samme ret til at leve, og det ikke er en ret, vi burde kunne fratage dem som mennesker. Ja. Men helt praksis, at synes jeg, det er rigtig svært ikke at gøre det, fordi at så er du ude med dine venner, og så, du ved... Ja. Et sådan hurtigt, enkelt svar på spørgsmålet kunne være for nogen måske, måske skulle vi bare give dyrene de her rettigheder, selvom at det vil have nogle ret vilde konsekvenser. Det vil jo blandt andet betyde, at vi ikke skulle spise dem, og det vil jo ændre vores samfund helt vildt. Er der nogen forskel på dyr og mennesker, der kan retfærdiggøre, at mennesker helt sikkert skal have de her rettigheder, men vi er ikke helt sikre på, at dyr skal have nogle helt basale rettigheder? Hvis der er en forskel, hvad vil den være? Det ved jeg ikke. Det er også et svært spørgsmål. Det tror jeg bare aldrig nogensinde, altså sådan, jeg har sat mig ind i. Nej, og fordi grunden til at spørge, det var nemlig før, du sagde, at du ved, der var ikke rigtig nogen ting, der gjorde, at alle mennesker skulle have de samme rettigheder. Ja. Og du sagde, at intelligens var lige meget, hvordan kroppen så ud var lige meget, hvor de kommer fra, alt det der. Rigtigt. Så ud fra den logik, vil du så være enig med mig i, at det er logisk, at vi egentlig bør give dyr de samme rettigheder, uanset hvordan du lever dit eget liv, veganer eller ej. Synes du logisk set, at hvis vi skulle være konsekvente, så ud fra den samme logik, altså så bør vi til og, altså for du sætter lighedstegn på to ting, der ikke er ens. Mennesker og dyr er jo ikke ens. Altså hvis der var en altså det er rent hypotetisk, hvor der var 10 babygrise og et menneske, så vil jeg til enhver tid redde mennesket, og allerede der, så er der jo en forskel.
Det kan jeg godt forstå. Det vil jeg også gøre. Det tror jeg, de fleste vil gøre. Men det, som er spørgsmålet, det er ikke i sådan en situation, hvor du skal vælge det ene eller det andet. Ja. Der er det, hvor sådan, spørgsmålet er, at du kan redde de 10 grise, eller lade dem blive dræbt. Det er klart. Og der kunne jeg godt tænke mig sådan at høre, hvad du tænker der. Fordi jeg er med på, at du behøver jo ikke at sige, at de er lige så vigtige som mennesker. Det er jo bare, om de er vigtige nok til, at de fortjener ikke at blive meget udsat. både over, fordi at det er meget sådan... Jeg tror, det er en meget egocentrisk måde at tænke, at drab af dyr altid er brutalt og umenneskeligt. Fordi at i nogle kulturer, hvis vi ser indfødte amerikanere, så har man set, at historisk så er de meget gode til at dræbe dyr, uden at de lider specielt meget, eller de er stresset. De fanger dem, mens de er ude i naturen, så de ikke buret inde hele deres liv. Den måde, vi behandler mennesker, og så den måde, vi behandler for eksempel landbrugsdyr på, den er jo ekstremt forskellig, ikke? Jo. Og i og med, at sådan, din umiddelbare tanke er, om der er noget, der kan bruges til at retfærdiggøre den forskelsbehandling, så er din umiddelbare tanke, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Det er jo på en måde ret sigende. Altså, så det kan godt være, hvis du gik hjem og tænkte mig over det, så ville du finde ud af, jamen der er den og den her grund til det. Men nu hvor jeg spørger om de her ting, og du ikke har tænkt så meget over før, vil du ikke sige, at det er sådan en lidt interessant, at en så stor forskelsbehandling er ikke noget, du sådan nemt lige kan tænke, det kan jeg godt retfærdiggøre? Jo. Ja, det kan jo godt være. Ja. Hvad så, hvis man brugte den samme argumentation for mennesker og sagde... Men mennesker er jo ikke dyr. Biologisk er vi jo dyr, men okay, så siger vi, det er forskelligt, det kan man godt, dyr eller ej. Nu tænker jeg bare sådan argumentationsmæssigt, hvis nu nogen kommer og sagde til dig, jamen prøv her, det er okay at slå mennesker ihjel, så længe de ikke lider, så længe... det vil jeg selvfølgelig synes var... Og det er jo interessant. Vildt at sige. Præcis. Og det er jo interessant, sådan, hvad er det, der er forskellen, der kan retfærdiggøre en så ekstrem forskelsbehandling? Jeg tror bare ikke, mennesker ser dyr som ligeværdige. Nej. Og jeg tror, det er der, den ligger. Det tror jeg, du har ret i. Men jo, ideelt set, så burde vi ikke gøre det, men realistisk set, så ved jeg, at det har vi gjort så lang tid, at det er ikke noget, der som et kommer til at stoppe. Hvad der vil være mest realistisk, var jo, at vi gav dyr bedre vilkår, levevilkår, at de ikke er buret inde og bor på små arealer hele deres liv. Og vil du føle, uanset om du gør det eller ej, vil du føle, at skifte til en mere vegansk livsstil vil være egentlig mere i tråd med de her værdier, du har? Hvis det var, nu ved jeg godt, det kan være svært og alt det der, men nu helt teoretisk, er det lidt tættere på de idealer? Jeg føler, du giver udtryk for, om ikke at vil gøre skade på andre, at alle de her ting, du siger. Ja. Jo, det ville det nok. Ja, hvis jeg kunne det. Ja.